y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, so let's rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, so let's rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, so let's rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, so let's rock, y'all, non-stop, y'all, to the beat, y'all, the body rock, y'all, so let's rock. I dagens podcast vil vi gerne undersøge, hvilke fysiske størrelser den afsatte energi i et lederstik afhænger af, og hvordan. Ja, velkommen til vores program. For at kunne svare på vores problemformulering, så er det da relevant at komme ind på Joule's lov. Kom med. For som sagt, så gælder det, at ifølge den definition af elektrisk effekt, at spændingsforskellen gange strømstyrken, det er det samme som P, vores power, altså vores energi, vi får ud af det. Og ja, samtidig så kender vi så fra Ohms lov, at spændingsforskellen den er, det er det samme som modstanden gange strømstyrken. Og hvis vi så sætter spændingsforskellen op i definitionen her, så får vi et nyt udtryk, som det netop er Joule's lov, hvor vi har energien, som der er lige modstanden gange strømstyrken i. Ja, for vi har arbejdet med det her udtryk, hvor vi har energien i vores kredsløb her, at den er lige med modstanden inde i vores kredsløb, gange med strømstyrken i anden, gange delta T, delta tau. Og delta tau, eller delta T, den kan udregne ved hjælp af den her formel hernede, hvor vi har vores slutmåling minus vores startmåling. Og så for at kunne besvare vores problemformulering, så holder vi op mod det her udtryk, hvor vi siger, at de er lige med hinanden, for at kunne finde ud af, hvilke fysiske størrelser, der spiller ind. Så har vi et udtryk her, i hvor der står m gange c, som betyder massen gange den specifikke varmekapacitet, at det er det samme som store c, som der kunne udregnes via med denne formel, hvor vi har massen af inderskålen gange med den specifikke varmekapacitet i inderskålen. Det pludselig så med massen af vores vand, og gange massen af vandet med vores specifikke varmekapacitet for vandet. Nu vil vi gerne vise vores forsøg. Ja. Og nu vil vi som sagt påbevise Joule's lov. Og derfor skal vi tage vores prøve. Først skal vi bruge en kaloriemåler. Derefter en vægt. Først måles inderskålens vægt. Og denne noteres. Herefter skal vi bruge noget vand. Vand hældes i inderskålen. Og vægten af skålen og vand noteres. Så skal vi have noget strøm, og derfor skal vi bruge en strømforsyning. Og et ampermeter. Og et termometer. Alt dette skal nu forbindes. Strømforsyningen er nu forbundet til kaloriemåler og ampermeter i et seriekredsløb. Det næste vi gør er at måle vores starttemperatur. Herefter måles temperaturen hvert minut, også kaldet delta T. Og så er det altså bare med at vente. Husk, der jævnligt skal omrøres i vandet, for at få det varme vand ligeligt fordelt.
del af forsøget afsluttes nu. Strømstyrken omstilles til en højere, og forsøget gentages. Forsøget er nu helt færdigt, og vi kan vende tilbage til resultatbehandlingen. Physique away. Vi har nu fået de målinger, som gør os i stand til at starte på resultatbehandling. Så lad os lige tage et hurtigt kig på dem. Vi starter med at tage den samlede masse af vandet og skålen. Derefter minuser vi dette med massen af skålen for at finde ud af, hvad vores masse af vandet er. Herefter kigger vi på den specifikke varmekapacitet for aluminium og vand. Vi gør dette, da vi skal bruge dette i nogle udregninger senere hen. Det der er vores målinger for første og andet forsøg. Her har vi lavet en graf, som viser tiden som funktion af temperaturen, hvor x-aksen er tiden i sekunder, og y-aksen er temperaturen i grader Celsius. Og som vi kan se, danner punkterne en næsten lineær funktion. Vi vil nu bruge den ligning, som vi fandt i vores teoridel. Så vi ser efter, om de to udtryk går cirka lige op med hinanden, som de burde. Vi sætter nu ind i vores ligning og udregner. Dernæst minuser vi den ene side fra den anden for at finde vores afvigelse. Vi gentager nu denne proces med målingerne fra forsøg 1. Derved får vi disse resultater. Vi plusser nu afvigelserne sammen og dividerer med antal målinger for at finde den gennemsnitlige afvigelse. Den samme proces foretages med målingerne fra forsøg 2. Ud fra vores resultatbehandling kan vi altså se, at udtrykket, som vi ser her, giver nogenlunde samme resultat på begge sider af lighedstegnet. Vi har udregnet den gennemsnitlige afvigelse, som vi ser her, for at kunne danne os billede af, hvor meget det gennemsnitlige drejer sig om, hvorefter vi vil kunne give vores bud på, hvilke fysiske størrelser den afsatte energi i lederstykket afhænger af og hvordan. Eller sagt med helt andre ord, hvorefter vi vil kunne svare på vores problemformulering. Venstre siden af udtrykket afhænger af modstanden, strømstyrken og sluttid minus starttid, også kaldet delta tau, hvilket alle er konstant under forsøget, med undtagelse af tiden, som kan variere ved forkert aflæsning. Højre siden af udtrykket afhænger af skålens og vandets masse og specifik varmekapacitet og sluttemperatur minus starttemperatur, også kaldet delta t. Her er de specifikke varmekapaciteter konstante, det er skålens masse også. Derfor må vi her konkludere, at de fysiske størrelser, den her afhænger af, er massen af vandet og temperaturen. Dette vil vi kommentere nærmere under fejlkilders usikkerheder. Alt i alt er det fysiske størrelse som tid, temperatur og massen af vand, som spiller ind på den afsatte energi i lederstykket. Størstedelen af vores fysiske størrelse hænger sammen med usikkerhederne, hvilket er svære at udbedre. Det er specielt temperaturen og tiden, som kunne være upræcist afmålet. Derudover observerede vi kondensvand på låget til kalorimeteret, hvorpå der var to huller, som kunne udlede eller varme og dermed energi til rummet, som vil give os en misvisende temperatur. En sidste fejlkilde var, at vi ikke målte, og modstanden i virkeligheden var på 12 ohm. Det kunne vi gøre ved at forbinde det til et multimeter. Vi kan konkludere, at de fysiske størrelser, som den afsatte energi i lederstykket afhænger af, er modstanden i lederstykket, strømstyrken i systemet og lang tid det står på. Udover dette fandt vi ud af, at jo større strømstyrke vi valgte, jo mere usikker blev vores resultat. Og dette skyldes, at der var mere energi, som ikke blev omsat til varmeenergi i vandet og i enderskålen.